Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på to ting til Homey. Vi skal kigge på henholdsvis, hvordan vi laver nogle virtuelle devices, og ikke bare sådan nogle helt simple devices, men nogle, hvor vi kan lave lige præcis, hvad vi har lyst til. Og den anden ting er, at vi gerne vil kunne dele vores flows med andre, altså vores advanced flows, sådan så at andre kan importere dem i deres Homey. Så det er, hvad der står på menuen i dag, så lad os se at komme i gang. Vi kan jo lige starte med at snakke lidt om, hvorfor at vi gerne vil have en virtuel enhed i første omgang. For det kan der være mange grunde til. For eksempel sådan en simpel ting som, at jeg har for eksempel her til mit Stream Deck, der vil jeg gerne have udført noget med, at mine gardiner de kører ned og sådan noget, når jeg trykker på en knap på Stream Decket. Men i selve det plugin, der er til Stream Decket, kan jeg kun kalde en specifik enhed over fra Homey af. Så derfor har jeg i det tilfælde lavet en virtuel knap, og så har jeg lavet flows i Homey til, at når den virtuelle knap bliver trykket, så udfører den en masse forskellige ting. En anden mulighed er, at man gerne vil have præsenteret nogle data. For eksempel hvis man har nogle variabler eller noget, man gerne vil have præsenteret, som en tile, for eksempel i webinterfacet, ligesom her. Det kan også være sådan noget som den, jeg har her, og min hoveddør, hvor jeg har en lås og lås op-knap. Men i virkeligheden så er min hoveddørslås, den er slet ikke inde i Homey. Jeg bruger nogle flows til at kalde noget API-værk over på selve der, hvor min dørlås den er inde i. Både for at finde ud af, om døren er låst, om den er åben, og i øvrigt også for at sende besked, om den skal åbne eller låse. Ja. Far, mm. Må vi gerne have den her med ud i badet? Ja, så længe I skyller den af og stiller den til tør bagefter. Ja. Okay. Det er plastik, så yeah. Det kan godt tåle. Så det vil sige, at virtuelle enheder er brugbare til rigtig, rigtig mange forskellige ting. Og hvad har vi så af muligheder? Altså, som udgangspunkt i Homey, der har vi ikke ret meget til at starte med. Hvis jeg trykker på tilføj herop og ny enhed, vælger Homey, så har vi en virtuel knap, virtuel kamera og en virtuel switch, og det er det. Og det kan vi selvfølgelig godt bruge nu til nogle helt basale ting. Men hvis vi så godt vil have lidt vildere virtuelle ting, så er der først og fremmest den, jeg hele tiden har brugt, der hedder Virtual Devices, hvor vi har både modes og devices. Og der, hvis man kigger her, så er der lidt flere muligheder. Så næste. Tilfældig ikon. Der. Så har vi pludselig lidt forskellige muligheder for device-typer. Men der er stadig ikke nogen sådan helt custom. Så det giver lige lidt flere muligheder, men stadig ikke alle de muligheder, man godt kunne tænke sig. Og det løb jeg faktisk lige lidt ind i pandemåden uger her den anden dag, da jeg sad og kiggede på at skulle lave den der. For jeg kunne ikke finde noget virtuelt device, der kunne håndtere kroner. Og det er så her, hvor jeg fandt en ny app, som er suverænt overlegen for alt andet, jeg har set her. Og det er også den, vi kommer til at bruge til at kunne importere og eksportere flows. Og man kan faktisk også godt importere og eksportere virtuelle devices. Så rigtig brugbar app. Og den hedder der Device Capabilities, og den har simpelthen et hav af forskellige flowkort. Og det er jo selvfølgelig som det plejer at være, vi kan installere den direkte herfra, og vælge den rigtige Homey og trykke installere. Og vi kan vælge den over under apps på telefonen og vælge installere. Og vi kan også, fordi den laver nye enheder, så kan vi også rent faktisk installere den herfra. Ved bare at sige plus, ny enhed, og søge efter Device Capabilities. Og så klikker vi på Advanced Virtual Device og forbind. Og her, der skal vi lige de øverste ting herop. Dem skal vi ikke tænke så meget på i starten, fordi de er ikke lige relevante i første omgang. Jeg skal nok komme ind på det senere, hvad det er for noget. Men hernede, der er selve navnet. Og hvis vi skal lave noget, bare for eksempel lave noget, eller den der op med elprisen her, så kan vi jo lige kalde den for elpris 2. Og vi vil gerne have valgt et ikon til den. Og vi tager det der, ser fint ud. Og så har den lavet elpris 2 her. Og det, der så er lidt spøjst her, det er, hvis vi kigger her, så står der Go to Device Maintenance Repair. Og det betyder, det er, at vi lige skal have vores telefon frem. Og så tøffer vi ind på vores telefon her, og ind under Homey. Og så klikker vi os ind under vores nye enhed. Og trykker op på tandhjulet oppe i toppen. Vælger vedligeholdelse. Ned i bunden og prøv at reparere.
Og det her, det har jeg ikke set med nogen andre apps, at man lægger indstillinger herinde. Og det vi så kan hernede, det er, først kan vi sætte en device class, hvis vi har noget specifikt. Jeg vælger bare other, det er fint. Og så vil jeg godt have et talfelt, fordi jeg ved jo, at i det her tilfælde, der skal jeg bruge en talværdi, som er prisen på el. Så jeg går ned til nummerfelter og creater et nummerfelt der. Og det kalder vi så elpris nu. Og vi kigger på show as og vælger, at det er en sensor. Og vi vil også gerne have nogle flowkort og ikon. Der ved jeg så tilfældigvis, at capabilities 4, det er et lyn, sådan en powerlyn, for det har jeg brugt til den anden. Og units, der siger vi bare kroner, decimaler 2, create text tag, og så er der vist ikke mere hernede af, for jeg skal ikke bruge hverken knapper, lister, ja-nej-knapper eller noget som helst andet, jeg kamera og noget, og så siger vi bare save device. Og så hvis ellers min homie herude, den er opdateret, kan vi lige tvinge den til, sådan der, så kom der pludselig til at stå elpris nu. Og så er der selvfølgelig en tom talværdi, fordi der ikke er nogen tal endnu. Og vi kan også se her ind under selve kortet, at der er det lyn, som er den der capabilities ikon, jeg har valgt. Nu vil vi selvfølgelig gerne have noget data herinde, og i mit tilfælde, der får jeg den data. Perfekt. I mit tilfælde, der får jeg det data fra Brians script med gældende elpriser. Så det vil sige, nede i Home Scripts, der har jeg Brians script her kørende. Og under Flows har jeg et flow her, som kører det. Og vi kan se, at jeg kører den her hver time, hvor jeg kører det script fra Brian. Og så står den hernede til, der, at den sætter værdien i den, jeg har lavet allerede, der hedder elpris nu, til den her variabel, som kommer fra det script. Så der kan jeg jo lige hurtigt duplikere den her og erstatte den. For så vil jeg selvfølgelig gerne have den fra elpris 2 og set number field to number. Og der vælger vi den eneste, der var, for det var kun et number field. Og så skal vi reelt set have den samme som heroppe. Det fik jeg lige ødelagt godt. Nå. Jeg kan da heldigvis finde den igen. Sådan der. Og så linker vi lige den på. Og så tester vi bare herfra. Sådan der. Så skulle den opdaterede tid gerne være sat. Og det er den også. Nu kan vi se, at elpris 2 har samme pris som elprisen herover. Og i øvrigt også herover fra noget helt andet. Det eneste, vi så lige mangler at kigge på, det er, hvordan der var ledes med flowsene her. Og hvis vi opretter dit flow, og så har vi både under tilføj her, tilføj når, så kan vi vælge vores dimser her, og så får vi nogle forskellige muligheder. Og tilsvarende selvfølgelig under så, der har vi lige sådan forskellige felter. Ydermere har vi også variablen, så hvis nu vi siger, at vi gerne vil for eksempel sende en pushbesked, så kan vi i variabelfeltet, hvis jeg kunne skulle stave her, kan vi vælge variablen fra vores enhed. Så i bund og grund virker det fuldstændig som hvis det var en tilfældig anden enhed. Så kan vi lige kigge lidt på indstillingerne på selve appen. Og det tænker jeg bare, at jeg gør via developer mode her. tools.developer.homey.app. Og så går ind under, hvad hedder den der, app settings. Så har vi jo tilsvarende til, hvis det var på telefonen. Og hvis vi går ind under device capabilities hernede, så har vi de samme indstillinger som under appen på telefonen. Og det vi så har herover i den her over, der har vi de forskellige devices. Og det er så også herindefra, at vi kan ændre selve hovedikonet her. Altså selve det, der bliver vist over den af. Selve det bliver vist herude. Og der kan vi simpelthen gå ind på søge her, og så vælge et andet ikon.
Det vi bare skal være opmærksom på, det er, at hvis vi ændrer det ikon, så skal vi gå et tak længere ud på telefonen, og så genstarte selve den app her. Fordi ellers slår det ændring af ikonet ikke igennem. Og herindunder, der har vi en masse custom ikoner, hvor vi kan snart kigge på den her Capabilities 4, som var den, jeg brugte med lynet. Den har jeg simpelthen fået herfra. Så det var en af de ting, I skal bruge for at kunne lave virtuelle devices, som har alle de mulige capabilities, I ligesom har lyst til. Nu kommer vi så til det der med at dele flows med hinanden. Fordi det her, der bliver rigtig interessant. Det er simpelthen det her, hvor jeg synes, at den her app den virkelig brillerer. Når nu, at Atom de ikke selv har lavet en smart måde at dele det her på, så synes jeg, at det her det er genialt. Hvis vi går over i den første fane her. Hvis jeg for eksempel gerne vil dele en af mine advanced flows med jer, så kan jeg trykke på export. Så får jeg lige en liste her af mine advanced flows. Og nu tager jeg for eksempel min pool on-off, create exchanger file her. Og så har vi lige alt det her hernede. Det kan jeg kopiere ud. Og så i øvrigt, hvis jeg lige tager en notepad, så I kan se det. Det ser sådan ud. Ikke særlig nemt at læse. Men det fede er så, hvis en af jer så går ind i import tilsvarende i jeres app og paster det ind. Nu lå det i min udklipsholder, så det er det her. Og jeg trykker Read Flows. Så kan vi se her. Flowet hedder Pull on Off, og jeg kan selvfølgelig ændre det, hvis jeg vil have det til at hedde noget andet. Jeg kan vælge hvad for nogle devices, som jeg vil bruge i stedet for dem, som den oprindelige, der har lavet det her, har brugt. Fordi som vi kan se her, så har jeg brugt her til poolpumpen og til UVC og til klorgeneratoren, der har jeg brugt tre forskellige, jeg stadig lige har dem stående her. Det har jeg ikke. Jeg har... Det er de her shellier her, som er dem, der normalt sidder ude med pool. Og der alt efter hvad I bruger af sådan et relæ her, så kan I jo vælge de rigtige relæer her, ud fra alle dem, I har listet i jeres homie. Og så kan vi se, at det, den leder efter her, det er effekten på den der enhed, og effekten på den der enhed. Og så kommer der lige et par forskellige brugere, som skal have besked. Og der henholdsvis, den der, det er min Facebook Messenger, halløj. Og det her, det er jo selvfølgelig pushbeskeder hernede. Og så har vi hernede variabler. Og der er jo et, hvis ikke man har variablerne i forvejen, så står de til create. Så det vil sige, at så opretter den selv variablerne for en. Og man kan selvfølgelig også få lov til at kalde dem noget helt andet. Og i det her tilfælde, der kan man se, der bruger jeg også HomeScript i det her flow. Og her der har vi så variabler fra de forskellige HomeScripts, jeg kører. Og så fordi jeg også bruger en timer fra Chronograph, så er der også hernede under Chronograph. Og der igen, den kan creates, hvis ikke man har den. Og så hvad den skal hedde. Og når man har rettet 10 ting her til hvad de hedder i ens eget system, så trykker man Update Text. Og alt det hernede, man får hernede, det markerer man, kopierer og går ind i, man kan bare klikke her på den her, på linket her, Homey AP Playground, og fjerne alt det, der er her i forvejen, væk med det, og paste det nye ind, man lige har fået over fra appen af. Og hvis man så går op i toppen og trykker Run, så sørger den for at oprette ens flows, og bruger nu ens egne variabler og dem så osv. Og hvis vi lige skal se noget rigtig fedt, fordi det her det er jo fedt i sig selv, at vi nu kan begynde at dele flows med hinanden. Men hvis vi så kigger herinde, nu går jeg lige ind i den igen, sådan så vi har en frisk. Så har vi herovre i siden en, der hedder Templates, og hvis jeg klikker på den, så er der allerede nogen, der har lavet nogle templates. Så kan man klikke på en af dem, se hvad de gør, og trykke Select. Og så har vi det samme her, hvor man vælger, hvordan det skal se ud i ens eget system, i forhold til det, som den oprindelige, der har lavet det, har lavet det med. Og så er det ellers på samme måde, som jeg lige viste jer før. Og over på deres forum til selve appen her, der kan man finde mange flere eksempler på, hvordan folk de har brugt det her. Og jeg har selv prøvet at importere den her med sysload, med sådan en enhed af det hele, hvor man også får et virtuelt device med. Og det eneste, der sådan set var der, hvis jeg lige kan få den her væk igen, der. Det eneste, der var der, for at få den der, det var, at der skulle jeg trykke New Device her, ny enhed, vælge den der Device Capabilities, Advanced, forbind. Og så lige her, der kan man faktisk smide noget af det der Exchange-file ind,
og læse devicet. Eller man kan vælge en template her. Og der har vi så igen her, hvis jeg vælger syslog her og skriver syslog her. Den var der. Så kan jeg vælge den her og trykke select. Vælge use this template. Og så opretter den igen. Så kommer med den der liste, hvor jeg kan få lov til at vælge værdier osv. Og trykker, at den skal oprette det. Og så laver den både flows og hele skidtet til det. Så der har jeg fået det her virtuelle device, plus at hvis vi går over i flows, så har jeg også fået den her. Lille søde en her, som holder styr på den. Og hvis du nåede så langt her i videoen, og ikke synes, det har været ganske færdigt at høre på min pivstemme i så lang tid, så vil jeg anbefale, at du lige får klikket ned på subscribe, både så du bliver gjort opmærksom på nye videoer, men også så jeg kan se, at der er nogen, der gider at se de her videoer. Men udover det, så var det egentlig alt for den her gang, så vi ses bare en anden gang. Hej hej.